Klub det første Folkeræs Cup 2006 på Søholmbanen i Brændstrup-Dam. Dagen startede godt med fint vejr, men ved middagstid, ja, der kom der lige 15-20 minutters regn, og jeg skal love for, det var regn. Det væltede ned, og det gjorde samtidig banen meget vanskeligt at køre på. Det var især efter det første sving, lige efter starten, som voldte kvaler for kørende. Der blev banen omdannet til en god gang blød sæbe at køre på, men uheld blev man da heldigvis forskånet for, men ikke for buler i bilerne. Men det er også det, man er kommet for at se, at der skal puffes lidt nu, selvom det ikke er helt lovligt. Billederne også de foregående, at det var en mudderhul her i første sving, og her er lige starten i et af de indledende heat, hvor man simpelthen kører næsten af banen, og så skal man have rettet op igen, og det kan voldes vanskeligt her. Så får vi lige en start. Og så går det altså bare rundt. Folkevognen, ja, den tager så lige, men da den har vægten over trækhjulet her, så klarer den sig bedst, så har vi lige en kadet, der bliver ked af, og ikke vil mere, og det er altså meget, meget uheldigt sted, den kommer til at holde. Og så er det med at komme ud af bilen, som man skal. Startnummer 55 og startnummer 68 må gerne køre op til start. Og så over i sikkerhed. Så kan man se, at de gule flag, de vinker i baggrunden, at der er fare på færre. Og det var Jens Mikkelsen fra Mariager, der opgav øvrigt. Ja, så spærrer vi lige helt. Men vi holder en dag i gang. Ja, han nu bare bakket hårdt til her, så kunne han måske få en flyt lidt over i siden. Men vi får lige øvet at bakke første gear, så kan vi komme videre i teksten. Og så går det altså stærkt i rundt i svingen, og så var lige en barriere, man lige ikke kunne komme udenom, og så kan man se, hvordan hjulene de spinner i mudder der. Det var jo resultatet efter det kraftige regnskyld, der kom. Det var egentlig synd, men banen, ja, den blev jo bedre efterhånden, som solen fik magt, og det blev tørret. Så er vi ude på ruten her, hvor der blev kørt 4 omgange indledende. Ja, der var lige lagt, altså de skulle ind på en alternativ rute. Det vil sige, altså hvis man tager Formel 1, det virker nøjagtigt ligesom et pitstop der, man skal ind, og så bliver man forsinket, de andre, de kan komme igen. Men det er jo ens for alle, så en gang skulle man, om det var valgfrit, om man ville gøre det første, anden, tredje eller fjerde omgang, og det afhang af, hvor langt man var foran, eller om man var bagerst. Så jo som regel dem, der var bagerst, der de tog som regel så på første omgang, fordi så havde de større chancer, når de kom senere hen i heatet. Og der kan man rigtig se, hvordan den kører ind om og mister et par pladser. Og så er der altså en, der ikke har et for godt derinde under motorhjelmen. Der bliver lagt røgslør ud. Men som man også kan se, at hvor banen bliver mere og mere tør, ja, så begynder bilen altså også at køre stærkere og stærkere, da der er mere fast greb på banen. Og så kommer man ud på asfalt, hvor man kan rigtig bråt sejle rundt i svingen. Ja, den har det ikke godt. Og det er Carsten Storgård fra Hobro i kadet, der er ved at lægge røgslør ud over det hele. Ramon han gennemfører. Og lige frem se, hvordan røgen den ligger op over mod træerne. Og der kan vi se, den forreste her, han har sådan en stor forspring, så han tager lige den alternative rute ind over og stadigvæk kan bevare sin forspring. Og så kommer den kære her store år. Og det er ikke sjovt at se der, fordi der er fyldt med røg inde i førerhuset også. Og så vælger han at stoppe. Det er nok fornuftigt.
Og så er det med at komme ud af bilen og over i sikkerhed. Som regel foreskriver, at de skal forlade bilen så hurtigt som overhovedet muligt. Det kan lade sig gøre. Og så kan man se, der står røg og damp, både udvendigt og indvendigt. Så den har det ikke for godt. Og der skulle vi lige overse, er der noget under hjelmen, der... Nej, det er i orden. Den blev kørt i 3 klasser. Ungdomsklassen, som er for kører mellem 14 og 16 år. Og så gik vi til ungdomsklassen med start nummer 2, Lene Kirkeby. Start nummer 3, det er Jonas Buk Jensen. Og 101, det er Murat Koko. De helsesvis fra Ringkøbing, Give og Viborg. Og det er unge kører mellem 14 og 16 år, der kører der. Det vil sige, de har jo overhovedet ikke kørekort endnu. Og det går ikke langsomt for sig, kan man se her. Hvor det er Jonas Buk Jensen, der lægger sig forrest med Murat Koko og Line Kirkeby på 3. pladsen. Men de kan køre biler, de unge mennesker, det skal jeg lov for, det kan man jo se her. Og så gik man lige ud i autoværnet og så er man altså fra en første plads ned på en sidste plads, og så bliver der altså jagtet. Og de unge mennesker, de ligger altså ikke hænderne i skøet og holder sig i baggrunden. Nej, der skal ske noget. Og så bliver det spændende at se, om vi skal ind på den alternative. Det gør vi der. Og kan vi nå at komme ud inden? Ja. Beholder førsteplads. Der kan man se, der er man altså sådan et forspring på, at man kan beholde førstepladsen. Og det er Jonas Buk Jensen, der kom forrest der. Ikke Roland og så 2 kadetter, der jagter. Så skal han rykke lidt pas på, fordi så nu. Ja, så kom Murat Koko i den blå kadet, han kom foran. Ja, så bliver han altså kørt tæt der, og fik han lige en på bagskærmen, det kunne se sådan ud. Og så skal vi ind og så bliver der kørt tæt. Så er Murat Koko, ja, han er tæt på Jonas Buk Jensen. Og Lille Kirkegaard, hun ligger overventende som 3'er. Og så prøver vi indenom. Og der får han nok lige en på skærmen. Og så så kryger man lige forbi. Start nummer 2, jeg røg lige forbi. Og så bliver hun altså jagtet. Og så lige en presset det. Hun kan stå presset til at have en hånd og lige en nakken. Ja, så får vi et lille forspring der, da Jonas Buk Jensen, han skal ind i den alternative rute her, og så får man det luft. Jeg kan se, han er altså hurtigere bagved.
hun for at have et pænt forspring. Og det var fordi hun tog den alternative rute ret hurtigt i løbet. Eller i heatet. Og kommer igennem målet, så finder Jonas Buch på andenpladsen. Og man kan se, at de unge mennesker, ja, de kan jo godt køre bil. Men vi skal lige have præmieoverrækkelsen. Og nummer 2 blev start nummer 3, Jonas Buch Jensen. Og vinderen af klassen U16 blev start nummer 2, Line Kirkeby. Og som man kunne høre, ja, så var vinderen, det blev Line Kirkeby fra helt ved Ringkøbing. Men hvornår startede Line egentlig med at køre bil? Det har jeg fået en snak med Line om. Jeg var 4, da jeg fik min første bil, og så har jeg så kørt siden. Og jeg tænker på første bil, det er sådan en med pedaler så, fordi man skal kunne nå pedalerne. Jamen altså, ja, det var sådan nogle klodser. Der var klodser på pedalerne, og så stod jeg ellers bare. Ja. Altså, først jeg var ude at køre, der var min far på taget, så han bare satte den i første gear, og så styrede jeg. Det var din debut i en bil her, og så kan jeg forstå på, at det går ret fremad. Hvornår begyndte du egentlig så at køre det, som du gør i dag, folkeracer eller på bane? Det er ikke så lang tid siden. Jeg kan ikke helt huske, hvornår det er, men det er ikke så lang tid siden. Jeg har kørt 3 løb i alt med den her. Og hvordan har det så været? Rigtig sjovt. Det er noget helt andet, end at køre på marken derhjemme. Det vil sige, at du har gjort indtil for 3 løb siden, det er det, man kalder markræs, og så pløje den mark op i stedet for en plov. Ja, det kan man godt se. Men hvordan er det så, du kører her på Søholmbanen i Kolding i dag her? Man kan jo næsten sige, at du har kørt under alle de ulempelige betingelser, der har været på en tør bane, på en rigtig våd bane. Og så her i det sidste heat, jamen, der var det sådan nogenlunde fornuftigt. Prøv at forklare, hvordan det var i første heat. Altså i første heat, jamen, altså, det var rigtig, altså det var svært, og det er svært at styre, fordi at man skal styre kontra hele tiden, og det er bare glat på den bane her. Vi så i det første sving efter starten, det var simpelthen en rigtig mudderbane. Hvordan kom man egentlig igennem det? Altså, det er jo bare at slappe af på speederen, altså stadig holde på, men altså slappe af og bare styre kontra. Der er ikke andet at gøre. Jo, men styre kontra sådan noget, det jeg kender til, når man er ude at køre sådan og smager, det er, at man må jo heller ikke give for meget gas, fordi så snor den jo rundt. Det er rigtigt, men altså, jeg har jo, altså, hvis man ryger ud, så skal man bare give den noget mere gas, og så styre hen mod der, hvor man, ja, så bare holde på, så retter den sig selv op. Og så efter eller det sidste heat her, der får I en bane, som den ser ud nu. Den er klam og tør, men alligevel er den niveau. Hvordan er det at køre på sådan noget, hvor det er, man kan sige, klæde? Altså, nu, det er det bedste, det er det bedste heat, jeg har kørt. Fordi at det er her, man bedst skal hænge fast, synes jeg. De har åbenbart plukket den op, så vi kommer derned, hvor det er godt at køre. Men så kan man også sige, at det udvikler sig jo lidt dramatik her i finalen, Line. Du vælger at tage alternativ rute i den første omgang. Hvorfor gjorde du det? Fordi at jeg lagde bagerst, og jeg vidste, at de andre de skulle have den. Og ja, så tager man den jo bare, og så skal man bare komme op til de andre. Og man ved, at de andre de skal også have den. Så kan man jo måske overhale, hvis man er heldig. Og ja. Men du fører jo også, men så ryger du ligger nummer 2, og så ryger du ned efter det første sving. Bliver du presset der, eller hvad sker der derovre? Ja, altså, ja, jeg blev presset meget, men jamen,
Ja, jeg ved ikke. Han kørte bare det stærkt foran dig. Ja. Men så inden sidste omgang, der er det jo Le Cambolage lige før opløbssvinget her. Du kører bagerst der. Hvordan ser du den episode? Altså, det var bare... Altså, jeg tænkte ikke sådan på det. Jeg blev sur inde i sådan en bil. Jeg kan ikke tåle at tabe. Ikke særlig godt i hvert fald. Jeg er ikke glad for det. Så må jeg bare give den noget mere gas, og så bare passe på, at man ikke oversætter sig. Jo, men vi så jo den forreste, nummer 2, den fik vi bagefter, at den har fået det skub her. Ser du det skub, han får? Ja, jeg ser skubbet, og jeg tænker, nu skal jeg bare forbi. Og så kører jeg ind i autoværnet, eller jeg kører helt hen til autoværnet, så rammer jeg autoværnet, så rammer jeg bilen. Der var lidt for smal, men så kom jeg forbi. Og det kunne du lukrere på, og så kom mål som en... man kunne høre på tilskueren, det var en populær vinder. Ja, altså... Ja, det var dejligt. De bliver så glade. Men i hvert fald tillykke med det, Line, og så tænker jeg på 14 år, der går 4 år inden, at du kan komme ud og køre på en landevej. Ja. Så tænker jeg også, jamen sådan en gang køre ud og lære at køre en bil. Hvordan kan du, for at sige det på rent dansk, kapere det? Du skal ud og lære, hvad du kan. Altså, hvordan jeg har lært at køre. Altså. Så skal du til at lære at køre landevej. Er der stor forskel så? At du skal have nogle aggressivitioner af væk? Ja. Altså, landevej, det er noget helt andet. Der skal man jo ikke vinde eller noget, jo. Altså... man skal ikke vinde på en landevej, jo. Man skal bare køre. Men den form for forløb som folkeræs, er det noget, du vil fortsætte med, eller skal du følge din fars fodspor med at køre rally? Jeg tror, jeg følger min far. Altså, jeg kører så lang tid. Jeg kører indtil jeg får kørekort, og så tror jeg begynder med det der, min fars kører. Altså, er det mere sikkert så? Det kan diskuteres, fordi at der kører de meget lige ud, og de kører meget stærkere. Og det er ikke jord, og det er ikke mange sving. Altså jo, rigtig mange sving, men det er ikke på samme måde. De kører meget stærkere rally. Men benzin i blodet, det har du stadigvæk? Det kan du tro. Ja, så var der kun én ting at gøre. Det var oppe i bilen. Med klodser på pedalerne og farmand på taget. Så det er godt, man ikke er kørelægen, og Line, hun skal til at have sine køretimer. For det kan jo være, at der kommer en kommentar til kørelæreren, om han lige skal have en kage. Hvem ved? Klasse 1, det er biler, som ligger... de ligger godt på banen, men under skærmen, ja, der ligner de alle dem, vi kører med på landevejen. Men indretningen, det er der gjort lidt mere ved, det siger loven. Det er gjort sikkert med styrtbøjler, hvis man nu skal tippe rundt, at det hele ikke flager sammen, og det bliver en pandekage ud af det. Og så er der ellers lavet det ved det med bilerne, som det kræves af Dansk Automobilsportsunion. Og der er jo specielle regler og love for, hvordan sådan en klasse 1-bil den skal se ud. Der må ikke tages konstruktive ændringer, og der er en hel masse andre regler, som man ikke må gøre der. Men vi skal lige have finaleheatet for klasse 1-bilerne. Og så gik starten på finaleheatet i klasse 1. Og hvem kommer først ud? Det gør startnummer 41, Peter Nielsen fra Farsø i en Golf. Og som man siger, ja, så er banen den er ved at være lidt tør. Det begynder at støve rigtig godt. Og så kommer vi se, hvor mange den tager alternativ rute i den første omgang. Det gør nummer 3, ja, så ryger han altså lidt ned, men det skal man ikke tage så format. Nummer 3 og så nummer 6, der ligger man værk til, altså dem, der ligger bagved, ja, de tager den alternativ, de fleste af dem, i den på første runde, og så med chancen for at overhale, eller komme og køre forbi, når de andre, de skal ind og have den. Men det kræver altså, at man holder sig tæt på de førende. Og meget ujævn bane. Så det kræver sin bil og affjering, at de er helt i top. Og så er der altså kamp.
mellem Bent Sørensen og Ulrik Lindemann. Så vil jeg overse, hvordan man tager den. Nej, han vælger ikke, men toeren vælger at gå ind og tage den. Og når lige at komme ud foran, får den lige placeret ud foran. Og så er der kamp igen. Højresving, der er langt udenom, ligger på venstre side, så skal man altså køre rigtig godt udenom, og det er banen altså ikke bred nok til. Men 3 omgange nu, og sikker førsteplads indtil videre til Peter Nielsen fra Farsø i golfen. Og så er der altså tæt kørsel om anden og tredjepladsen. Og så har vi overhalingen der, hvor Ulrik Lindemann han sniger sig op på andenpladsen. Og det er jo Norbert Manta, han kører i. Og der så vi, at Peter Nielsen, ja, han havde sådan en forspring, så han kunne tage den alternativ ind, som den bliver kaldt, og stadigvæk have et solidt forspring ned til nummer 2. Og så var det Bent Sørensen i golfen nummer 12, der var inde og tage den og røg på pladser ned. Og så er der ved at være lidt spredning i feltet, så det hele det er ved at være afgjort i finaleheatet for klasse 1. Og det er jo det der her standardbiler, hvor der ikke må røres med motoren. Det vil sige, det er den originale motor, der ligger inde i den. Og det så vi lige, at Ulrik Lindemann, han missede en plads ved at ikke have taget en alternativ lidt før. Nu røg han fra anden ind på 3. pladsen, og det profiterer Søren Sørensen fra Bro. Og hvis der ikke sker noget med Peter Nielsen i golfen, der er start nummer 41, ja, så bliver han også vinder af Folkerace Cup 2006 på Søholmbanen. Kørt solidt igennem alle 5 omgange. Peter Nielsen fra Farsø i golfen. Og så tror jeg, at alle kører, de har accepteret den plads, de har. Der er i hvert fald store springer. Der er ikke noget, man kan komme ind og give mere gas overhal her, hvor vi så har finaleheatet afgjort. Med Peter Nielsen på førstepladsen og Søren Sørensen andenpladsen, Ulrik Lindemann 3'er. Og så har vi de 6 finalister. Femtepladsen gik til start nummer 12, Bent Sørensen. Og så har vi en 4. plads. Den gik til start nummer 19, Michael B. Nielsen. Men her har vi et lille problem, fordi Michael har sprunget sin køler op i ansigtet, så han har fået en stand-in til at indspringe. Så Michael, han kører over favoritter. Så
Så nummer 3 i klasse 1 blev startnummer 9, Ulrik Lindemann. Og nummer 2 blev startnummer 6, Søren B. Sørensen. Og vinderen af klasse 1 blev startnummer 41, Peter Nielsen. Klasse 2, ja, det er for biler, som der er gjort lidt mere ud af. De er tunet, de har fået andre motorer i. Jeg så blandt andet for en folkevogn, som vi også kan se her. Ja, der var lagt en Toyota-motor i, så der er gjort lidt for at snyde konkurrenterne, at det ikke er en original motor, der ligger i en, eller en motor, der er tunet. Der ligger andre modeller inde i en model, og ja, det er det, der er lovligt. Det er et gruppe 2. Der må man lave næsten alt det, man vil. Og her skal vi også lige have finale i det. Så gik starten i klasse 2, og det er den, hvor man ikke aner noget om, hvis man ikke vil hen og kigge, hvad motor der ligger i den. En gul folkevogn, start nummer 67, Egon Jensen fra Silkeborg. Ja, han har blandt andet lagt en Toyota-motor i hans folkevogn. Og må ikke det er derfor, den tager føring fra starten af, da den er så hurtig, og den ligger jo godt. Og der kan man se nummer 4 og nummer 5, ja, de to alternativer her fra starten af. Og så bliver der altså kørt race også der. Og der kom lige en overhaling. Og så er folkevognen, den har sådan et slidt forspring, så han tager en alternativ rute allerede nu. Men, hvad er det? Der begynder at ryge lidt ud i bagenden. Har en Fiat-format på koblingen, så den er ved at gå der, eller gå en olieslange eller et eller andet. Ja, man kan se, nu begynder den rigtig at lægge røgslør, men det har jeg ikke hørt, at man må lægge røgslør for at forhindre de andre i at køre. Man kan også se ind i bilen, ja, der er ved at være fyldt med røg. Ærgerlig. Hvis den ikke holder hjem. Ja, der bliver lagt mere og mere røg ud. Forsøger at køre den hjem. Og så er der flere, der skal ind på den alternative rute derinde, lige have sløjfen ind. Jenten kan godt lide at kalde den pitstop. Ja, så er det ikke godt med folkevognen. Det er slut nu. Der kan også se, at den har fået nogle buler. Oha.
Kan han komme videre? Den humper. Ja, det er koblingen. Det er koblingen, det er galt med. Han har i høj gear der, så kan han ikke få den til at fortsætte. Så en sikker førsteplads er over 4 på grund af et koblingsuheld. Vi kan bare se, hvordan røgen den står ude i vinduet der. Og så kunne det være sjovt at høre, hvad Egon Jensen fra Silkeborg, han sagde i den situation. Og så kan man se gul flag i vejer, der er far på færde. Det vil sige, der er forhindring på banen, og så skal man være opmærksom. Og det er Kenneth Sørensen fra Silkeborg i en BC 205, der har lagt sig i spidsen nu. Forfulgt af Uffe Andersen Bro i golf for Jesper Sørensen Hobro ligeledes i en golf. 2 golfer, der jagter en Peugeot. Og hvad er så stærkest? Fransk eller tysk? Og på 4. pladsen, ja, der har vi Søren Jensen i en Toyota Celica fra Skals. Der er ikke meget plads at give af. Og vi har stadigvæk folkevognen holdende over i udgangen af svinget. Af kølet af. Så flagposterne, ja, de har lidt at lave, når der lige pludselig holder en bil på banen. Så skal der vinkes for at gøre opmærksom på, at det holder noget. Sidste omgang, og Kenneth Sørensen fra Silkeborg vinder klasse 2. Og de 6 deltagere og pokalvindere, dem skal vi selvfølgelig også lige have med. Og her har vi også en 6. plads i klasse 2. Den går til start nummer 67, Egon Jensen. Og vi har en 5. plads til start nummer 77, Lars Lindgaard. Og 4. pladsen, start nummer 55, Søren Jensen. Og 3. pladsen, start nummer 68, Jesper Sørensen. Anden pladsen, start nummer 70, Uffe Andersen. Og førstepladsen i klasse 2, start nummer 66, Kenneth B. Sørensen. Efter det hele var overstået, præmieoverrækkelsen, alle pokalerne, blomsterne var delt ud, ja, så fangede jeg lige KSC's formand, Ole Bork. Søndagen har budt på lidt af vejr, Ole Bork. I har haft overskyet, I har haft styrtende regnvejr og slået af med solskin. Hvis du skal sammenfatte dagen, der er gået, hvordan vil du så sammenfatte det? Jo, men altså, den har været spændende.
Det har været lærerigt og oplevelsesrigt. Men det endte jo med, at vi fik en sportslig afgørelse ud af det til sidst. Selvom så der var lige lidt fedteri der midt på dagen. Det var ikke sjovt, at det stod nede i stænger. Det kan jeg tænke mig til, hvis jeg skal konkludere noget. Men Ole, når jeg tænker på den kort levetid, Søholmhagen den har haft, så har I jo et rekordstort deltagerantal i dag. Hvordan er det at føle sådan, at man kan næsten sige en sejr til KRC der? Jamen det er jo rart. Endelig kan vi få gang i det. Vi har jo... Det er også grunden til, at vi har lagt billet ind på et kopløb, fordi at det er jo åbenbart der, de trækker. Det trækker jo folk til at kunne tjene DM-point. Så derfor så er det jo det, der gælder. Så må vi jo så håbe, at det fordi et løb om året, og vi kan nok ikke få flere kopløb om året. Det er jo så ikke nok, så vi må jo se, om vi kan trække nogen til. Blandt andet med et godt motorløb som her, så kan det godt være, at de kommer af sig selv. Da jeg kom ud over med det, der blev jeg jo sådan set overrasket over, fordi normalt, når I har haft jeres løbarrangementer ude, jamen, så har det kun lige været den faste lille trofast skare i dag. Det var jo fantastisk mange tilskuere. Det må jo også give et eller andet i ryggen til at arrangere noget mere lokalt. Jamen, det er rigtig dejligt. Der har været så stor interesse, også fra publikum her fra omegnen. Så det er vi meget, meget glade for. Det håber vi jo så, det kan gentage sig til, når vi nu kommer igen til næste år. Forhåbentlig noget af samme tid også. Og så må vi jo se, om ikke der kommer mindst lige så mange. Ja, hvordan ser det ud med aktiviteter? I er jo selv aktive ude flere gange. Det er jo ikke kun til løbende, men I har jo også jeres træningssamlinger. Ja. Jo, men til træning, der kommer der jo de folk, der kører bil, og så nogle hjælpere og sådan lidt, og nogle enkelte, der kigger på. Som regel nogen, der er interesseret i måske at ville ud og køre. Men Ole, når man har kigget den sidste uges tid rundt i byen, hvor der har været skilt om, at I har folkeræs i dag, så det umiddelbare, jeg tænker på folkeræs, jamen så kan jeg komme ud med min Suzuki her og deltage. Men det kan man jo ikke, fordi det er jo specielt byggede biler. Ja, til en vis grad. Altså hvis vi tager klasse 1, så er de næsten, som du finder dem på gaden. De er selvfølgelig udstyret sikkerhedsmæssigt med buer og elektronik, der er hovedafbrud, og der er førerne sikret med helt specielle seler og net for ruden og sådan nogle ting. Men ude foran, der er altså mekanikerne, de har selvfølgelig nok pillet lidt ved dem, men det er den motor, der ligger i en normal bil. Så det er ikke kriteriet for at vinde. Det skal ikke være, at man har en rigtig, rigtig fin og flot bil. Jamen, hvordan ser det ud til daglig? Kan man komme ud og se goddag? Jeg vil gerne prøve at manøvrere min bil lidt bedre på en bane. Altså, hvis vi skal køre herinde, er vi jo, der skal det jo være en bil, der er sikkerhedsmæssigt rigtig. Nu tænker jeg ikke til løb, jeg tænker på normal træning. Også til træning. Det skal være en bil, der er indrettet, så vi kan ikke tillade en privat bil at køre rundt herinde. En med en skråsele, han kan ikke komme ind og køre det. Det skal være, så vidt jeg husker, er det H-seler. Ja, H-seler, men og lige så meget styrtbøjlen, det er jo den, der er meget vigtig, for som du nok kan se i dag, så kan det jo ske lidt af hvert. Og hvis en urutineret fører lige pludselig trimler rundt, og så er det en privatbil, og må tage blive masset ned, så duer det jo slet ikke. Så er jeg jo nødt til at sætte ind. Men Ole, når jeg tænker på KRC, I er jo en klub, der også ikke ligger helt i dvale, men hvorfor ser man ikke flere lokale Kolding-folk, der kører race? Det er godt nok KRC-folk, men de kommer fra omegnen. Hvorfor er det ingen lokale her på Kolding af? Jeg vil gerne svare dig på det. Det er jo først nu, folkerejse bliver til rigtig noget her i omegnen, og jeg håber, der kommer flere efterhånden, som de ser, at det kan lade sig gøre herude. For det har nok lidt at gøre med, at før var det jo langt til banerne herfra, så det er nok en af grundene. Det er, at vi skal lige have oparbejdet en kundekreds, hvis man kalder det sådan, ja. Men Ole, skal vi gå tilbage til dagen i dag? I formiddags var det rimelig godt vejr. Så fik I den, som du siger, en ordentlig skylde. Og så kunne vi se, at der var flere steder på banen. Den var ikke bundløs, men det var tæt på her. Hvordan ser du med fremtiden? Hvordan skal I forbedre de sving, og hvor man kan sige, at der er problemer? Jamen nu har vi jo blevet klogere i dag. Og vi jo også kunne se, hvor den bærer godt, og hvor den ikke bærer helt så godt. Så må vi jo prøve at se, om vi kan få den bygget lidt bedre op. Og det vi så gerne ville have, det var en lidt anden overflade, så den ikke blev så fedtet. Så vi kunne tåle lidt mere regn, uden at det betød så meget på køreegenskaberne for bilerne. Er det noget, I skal over nu i klubhuset og evaluere sammen med dommerne?
Ja, også det. Vi tager som regel sådan lige en lille snak om, hvad der er godt og dårligt. For meningen er, at vi skulle gerne blive klogere, så det går let og smertefrit allerede næste gang forhåbentlig. Og hvornår er næste gang? Ja, men altså, jeg håber da, at det er stort set samme tid til næste år, at vi kører et kopløb. Nu skal vi lige se, hvordan forhandlingerne foregår med hensyn til datorerne, fordi det er jo hele landet, der bliver snakket sammen om, hvornår det skal være. Men så i forsæsonen, der ligger stille, altså med spørgsmålstegn bagved, hvad der kommer af arrangementer for offentlighed, man kan komme ud og kigge? Nej, altså vi vil gerne køre det, eller vi kører et løb om foråret også. Vi havde jo i år et løb, hvor crosskarterne skulle kæmpe om DM-point. Der var så bare lidt få. Den klasse er nok ved at dø ud, desværre. Det får vi se. De skal i hvert fald være nogle flere, hvis de vil til at køre. Men så må vi jo køre et almindeligt åbent løb for folkerejse. Jeg håber på, at der er nok, der er interesseret i banen. Det eneste uheld, der skete på banen, rettere sagt udenfor, det var efter løbet. Der var lige en kører og mekaniker, at de skulle lige tjekke nogle vandslanger på bilerne. Den var vist lidt defekt, den ene af dem, men det uheldige var, at slangen den sprang, og det skoldende vand, det stod lige op i ansigtet på et par stykker af dem. Og de måtte en tur på skadestuen for at blive behandlet for de brændsår, de fik. Men alt i alt en dejlig dag på Søholmbanen, og det var også dejligt at se, at der var kommet mange flere tilskuere, end vi normalt ser. Normalt så er der lige et par enkelte tilskuere, medlemmer af KRC, og så venner og bekendte fra kørerne, men i lørdags der var der mange flere. Glædeligt for KRC og for sporten. Så skal vi over